Ja, det er helt sjovt at stå her og egentlig se manifestationen af vores speciale og månederne efter med samarbejdet her, og hvordan det er blevet til et form for prototypprodukt. Jeg hedder Karoline. Og jeg hedder Camille, og vi har begge to læst en kandidat i digital design og interaktive teknologier. Vi valgte at skrive speciale om graviditeten som kontekst, fordi at vi synes, designrummet var super interessant, da det var et designrum, hvor der primært indtil videre udviklet produkter meget rettet mod den gravide person. Og vi ser det meget som om, at en graviditet er en fælles begivenhed mellem to parter, og der vil vi rigtig gerne prøve at se, hvad vi kunne gøre for at undersøge, eller måske endda udvikle noget til en mere fælles graviditet. Indledningsvis i vores speciale, der fandt vi ud af det her med, at mange af de produkter, som var udviklet til det her designrum til gravide par, de besad en række etiske problemstillinger. Og det var primært problemstillinger, der ligesom var baseret på det her med, at det er sundhedsteknologi, fordi mange af produkterne på den ene eller anden måde tracker på den gravides krop, og så står den gravide person eller det gravide par altså tilbage med det her tal i mange tilfælde, som de står alene med og skal fortolke på og vurdere ud fra. Altså man kan sige sådan et klassisk eksempel, det er den her hjertelydsmåler, som man nu kan købe privat og så simpelthen lytte til fosterets hjertelyd. Og det var så det, vi sådan gik ind og kritiserede lidt, fordi man netop kommer til at stå alene, og man kan overse nogle faresignaler, og man kan også få falsk tryghed. Og der er en række problemstillinger her, som vi dykkede ned i. Og i forbindelse med, eller sideløbende med, at vi egentlig lavede den her form for kritisk analyse, så vil vi også rigtig gerne selv nå ud til brugergruppen, hvilket jo er de gravide par, og finde ud af, hvad har de egentlig behov for i en graviditet. Har de behov for egentlig overhovedet at have en form for design, der kan tracke på forskellige ting, eller kan sætte samtaler i gang, eller hvad end de har behov for. Så vi lavede en design probe til dem, som egentlig er en lille form for aktivitetspakke, du selv bestemmer, hvad den skal indeholde, som vi så designede. Det er et meget analogt format, som kan være lidt sjovt i forhold til, at man jo er interaktionsdesigner, men det er ligesom for at egentlig kunne virkelig dykke ned i målgruppen på en anden måde end bare at interviewe dem. Så vi lavede den her probe, som vi gav til 6 gravide par, som de havde i 2 uger. Og så efterfølgende havde vi så også et opfølgende interview for netop at kunne prøve at stille skarpt på, hvordan havde de oplevet at leve med den her probe, og hvad havde de fået ud af det. Igennem specialet, der fik vi jo helt mulighed for at stå på, helt egne ben, og finde ud af, havde man lyst til at måske have mere fokus på at udvikle noget, eller vil man gerne prøve at gå mere teoretisk til værks, eller en form for blanding. Og vi havde egentlig i starten tænkt, at vi skulle udvikle noget, men ville også rigtig gerne dykke rigtig meget ned i konteksten, før at det kunne blive en realitet. Og det var også derfor, at man ved, som de fleste designprocesser, aldrig helt, hvor man ender henne, når man først går i gang. Og der kan man jo så sige nu, at igennem vores specialeproces i hvert fald, at der kom der bare mange ting frem, som gjorde, at ved at blive i processen, der blev det ikke til noget udvikling. Der blev det mere til en kritisk analyse med fokus på til sidst så også komme frem til, hvad der måske kunne blive udviklet i fremtiden. Det vi fik ud af at have de her kritiske briller på og lave de her interaktionskritikker i specialet, det var også at blive peget i en retning af, hvorfor nogle designvalg skal vi i hvert fald ikke tage som designere, når vi skal udvikle et design til gravide par. Det vi så i stedet for fandt frem til, det var, at det var meget mere interessant at have fokus på det relationelle mellem parerne og prøve at understøtte det aspekt.